Godmorgen, vloggen. Meget længe siden. Vi skal spille med Carrie King i morgen. Og så tænkte jeg, at det var meget oplagt at skulle optage vlogs, fordi det er temmelig sejt. Jeg ved godt, jeg ikke filmede sådan Slayer eller noget som helst andet i lang tid. Men det her, det sagde Victor, det ville være smart at vlogge. Hej mor og far. Savner jer? Jeg glæder mig, og jeg håber, jeg får morgenmad og smarte hotelværelser. Nu har vi været inde og købt mad. Klokken den er lidt over 6, tror jeg. Vi har været inde på Burger King. Jeg har købt Monster Salt. Den har kommet i min drikkedunk. Selvom det må man faktisk ikke. Den er kommet i min drikkedunk. Og bare for at spice det lidt op, så har jeg hældt en halv flaske whisky. Hey, vi vil gerne se, at vi skal spille med Carrie King i morgen i Frankfurt, og så i overmorgen i Wien. Og så skal vi spille på Bakken Open Air Festival om et par dage. Hvad fanden mener du? Hvis vi skal også spille med Carrie King i overmorgen. Det har jeg sagt, bror. Okay. Ja. Så hvis Johan lige bliver ved med at blande sig udenom, hvis Tony og Johan lige bliver ved med at blande... Victor og jeg har købt mad sammen. Det er Victors burger. Deep fried to look like this. Alt det her, det skal bare deep fries. Her. Deep fried. Jeg får copyright strike. Jeg sidder og har food review. Jeg skulle lige have spurgt dem, om de kan svømme i dybet den morgen. Den her, jeg har smagt den en milliard gange før. Den er fin nok, den smager af kylling og burger. Udover det, så har de her chili cheese tops her, og de har nuggets, så der har vi også bestilt. Vi er ved at få chili cheese tops lige nu, den vil ikke fokusere, har jeg fundet ud af, men jeg må ikke bruge det klip, som jeg havde før til sylteren. Hvor store de her er i vores Magnus. Så kæmpe stor. Ja, det er det. Jeg har aldrig prøvet at spise en chili cheese top, der low-kick kræver 2 liter. Det er mega tyk coating, dog. Lad os se sammen. Hvem har opfundet det? Lad os putte ost og putte det ned i varmt. Americano. Jeg synes, mozzarella sticks er lidt over. Ja, okay. Jeg spiser det kun for at gøre det til spil. Hvorfor kan man ikke få sourkøbing og andet, vil jeg sige, sweet and sour sauce? Det er jo den bedste, det er det absolut bedste. Jeg har aldrig mødt nogen, der ikke bestiller det i Danmark på mad. Det gør jeg ikke. Jeg bestiller bare ingenting som regel tøj. Altså, barbecue, low-key, mest overrated sauce. Ja. Ja, det er den. De to ketchup, det er en perfekt ting. Og så tænkte de, hvad hvis du kunne have 10.000 ting med? Hvad vil der ske? Og så vil der ske det her. Ja. Barbecue og brød. Og jeg skal komme med ribs. Barbecue og brød. Det er bare ikke overført. Varm, nej, ved du hvad det er? Varm barbecue sauce. Tæller op. Jeg har bestilt en McRib og en Big Mac. Det går ikke det her. Det kan jo ikke spise det her. Den kan ikke spise det. Hvad gør man? Den er også bare sådan kogende varm, den her sauce. 4,7 ud af 10. Hvordan var mundfølelsen? Det smagte kun af barbecue sauce. Men så en god, kold barbecue sauce på en pulled pork burger eller noget. Det er meget godt. Fuck, hvor er det der idyllisk. Og kig derud og så siger, at det der, det ikke er. Det er bare Tyskland, bro. Der er en ko dernede, for eksempel. Så vloggen, nu er vi på hotelværelset. Det her det er toilettet. Det er det Victor Station. Og vi skal sove sammen. Vi
Vi skal op i morgen, og så skal vi spille i Frankfurt. Vi er i Frankfurt nu. Manden bag disken spurgte, om vi var på ferie, så siger vi nej. Vi spiller i et band. Så sagde han, metal band, mand. Og så sagde vi, rock. Morgenvloggen. I dag skal vi spille en koncert. Yippie! Mig og Johan, vi skal ud og finde et HDMI-kabel til fjernsynet i bussen. Og så skal jeg finde en oplader til min Nintendo DSi. Så vi skal ud på udflugt. Det er 1,5 times gågang hver vej. Ikke 1,5 time. 1,5 kilometer gågang hver vej. Jeg ved ikke, hvad den smager af. Den smager fandme godt. Det smager den der melon. Det smager aldrig. Det er fandme frød. Måske en af de bedste måneder. Yep. Hvis den havde sukker i, så var den jo legendarisk. Velkommen tilbage i vloggen. Lokation Himmeriget. Vi er ude at finde oplader og HDMI-kabel lige nu. Hej vloggen. Nu er vi på venue. Jeg har drukket 3 øl. Mindst. Lidt har du drukket 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 7. Jamen, har du drukket 27 øl. Joachim og jeg kommer til at optage, at vi sætter merch op, men der går lige lidt nu, tror du ikke? Vi er her. Jeg mødte kongen på toilettet. Eller han var ikke på toilet, han var bare... jeg tror, måske skulle han bare vaske hænder. Han er en mand ligesom alle os andre. God mand. Vi har fået cola, hvor der står bro på. Står der bro på dem alle sammen? Og den er til dig. Ja. Nå. Den er til dig. Tak. Hej, tak. Hvis det der mad der, det er også til os, ikke? Så der spiller ikke noget andet sted end her. Men det er ikke. Nå ja, jamen jeg skal nok spise herovre, drenge. Det er også være, at vi sætter os ved tur ud, men jeg tør ikke. Det tør jeg heller ikke. Hvorfor sidder I her? Sidder I derude? Det sidder jeg ikke. Jeg tør ikke sætte mig derude. Jeg har ikke noget bord. Jeg er lige kommet i tanke om så for få minutter siden, at vi er det eneste support, der er i dag. Har I hørt noget af vores lydprøve? Nej, jeg så. Han stod nede i bunden. Han stod nede i vores merchkasser. Det er måske det vildeste øvelse. Hvordan tror I, at kongen ville reagere, hvis de fik et tilbud på et supportjob for Simon? Han vil gøre det. Wow. Vi er i... Jeg fandt min mand. Mig og Johan, vi er i Frankfurt. Jeg fandt min mand. Og de andre er også i Frankfurt. Og Nu går vi rundt. vi skal den her vej. Noget. Nu har vi merchandise. Jeg skal til en blok. Hvorfor er der stro? Der er stroboskop på gangen. Jeg får rådbil. Hvorfor har vi strobelys til vores merchandise? Joachim, vi er ved at sætte merch op. Sig det nu bare. Nu skal vi sætte merchandise op. Dancing on rainbows, pink fluffy unicorns dancing on rainbows, pink fluffy unicorns dancing on rainbows, pink fluffy unicorns dancing on rainbows. Nu skal vi sætte merchandise op. Album of the Year, Neckbreakers Within the Viscera. Og tak for i dag. Hej vloggen. Nu er vi tilbage på hotellet. Jeg har ikke noget video fra selve koncerten, vi spillede. Jeg har ikke noget video fra Kerry King-koncerten, men det kan være, at jeg kan få noget video fra Kerry King-koncerten i morgen. Det var sgu en okay koncert i dag.
Ja, men det var også en rimelig mærkelig koncert i dag, men det er fint nok. Vi ses i morgen. Godnat. Godmorgen, vloggen. Vi skal spille i Wien i dag. Ikke Viper Room. Det skal nok blive godt i dag, tror jeg. Vi skal køre i 1 million år. Og der regner rigtig meget. Og det er virkelig ulækkert vejr. Og det er pissekoldt. Og jeg er træt. Og jeg er voldsomt sulten. Så vi ses. Hej. Nu er vi i Wien. Jeg har kørt i bil i 9 timer i dag. Og jeg har ikke kørt galt den eneste gang. Vi er på venue nu. Det er ret stort. Det er fedt ø. Og vi kan få vores bagtæppe op i dag. Prøv at se deres bagtæppe. Måske bare verdens sejeste mand, der står derovre. Okay, vloggen. I dag spiser vi godt. Jeg har aldrig været så sulten i hele mit liv. Jeg har haft lydprøve. Ved hvad? Jeg starter. Okay, det er måske det bedste også, Mark. Jeg starter måske med desserten. Det gør jeg sgu. Det er ked af at Vi har en chokolademus her. Det er fordi, jeg vil hellere have, at min mad smager dessert, end min dessert smager mad. You get me? Nej. Så vi har chokolademus Overvej, her. hvis du er rigtig sulten, så er det jo bedst. Oh my god. Du fører en tubeje op i den her måde. Så det. Jeg tror, at kongen selv er bedre og her. Oh my god, Chris. Mig? Jeg skulle ikke have det tyrker. Jeg er sgu ikke. Så mosalat. Ej, det er ikke det bedste mad, jeg har fået nogensinde. Men i dag er det det bedste mad, jeg nogensinde har fået. Så er du ikke logik. Nej. Det er måske fordi, jeg aldrig har været så sulten i hele mit liv. Du kan bare spørge, kan vi hænge smykker? Så er det kage om så. Nej, jeg tager. Det er bare sådan nogle ting. Seriøst, tror du den mad? Fuck, jeg lever bare livet i dag, mand. Hvordan det? Spiser. Drikker iste. Okay, giv mig i hvert fald en limon. Filmer du? Er det vlogtid? Johan, hvordan gik showet i dag? Ja, det gik helt fint. Jeg er fuldkommen ædru. Det ved alle. Sin city wasn't made for you. Vi har spillet showet. Vi har pakket hen i bilen. Nu er vi ved at tage vores sidste ting i backstage. City wasn't made for you. Bakken Chun City. Goat City. Vi har travel day i morgen, og så skal vi spille Vakken i overmorgen. Puttedag. Hej mor. Hej Hook. Far Peter. Jimmy, hvis han tager med. Hej Carla. Tak for i dag i vloggen. Jeg ved ikke om... Jeg filmer, når vi kommer hen på hotel. Okay. Mig og Victor, vi skal sove på hotel sammen, det har jeg lige bestemt. Godmorgen vloggen. I dag er det travel day. Vi skal køre... Er det... Vi skal køre sådan 12-13. Ja, vi kører til Vakken nu. Slesvig-Holsten. Slesvig-Holsten. Jeg har aldrig haft så ren hud i hele mit liv. Det vil jeg bare lige sige. Så er det så. Vi skal til Slesvig-Holsten i Vakken. Eller til Vakken. I går, der var der en øl, der sprang i luften i vores køleskab. Det var fucking fedt. Jeg skulle sætte ølene ind i køleskabet. Og så da jeg lukkede lågen, så var der bare en af dem, der sprang. Det var ikke engang fordi jeg lukkede den voldsomt eller noget. Jeg lukkede den bare lige så stille, og så sprang den bare. Jeg tror den var sådan. Den var on the verge of combust. Da jeg allerede skulle til at lukke lågen, så... Den sprang. Hvad siger du? Okay, vi skal være nede i bilen. Hej. Jeg er gået op i vandet, så sejt. Hygge. Hvad nu? Vi hygger. Spis kylling, masser af kylling, masser af kylling. Okay, jeg kan ikke huske, hvornår Jeg har købt kylling til alle dage på hele jordens overflade. Det går lige her. Vi spiller sådan en Nintendo DS. Ja, det er for Victor han låner min DS. Jeg har taget min DSi med. Jeg har ikke en oplader til den, så jeg bestilte en hjem til, men jeg har den ikke lige med sig i dag. Det her er muligvis det bedste spil, der nogensinde er lavet i verdenshistorien. Hej vloggen, vi er på hotelværelset nu. Vi skal spille Vakken i morgen. Og
Nu skal vi på Skybar, som er på 9. etage her på hotelværelset. Eller på hotellet, ikke værelset. Og de har sauna. Og jeg håber, de har pool, fordi hvem har en sauna uden at have en pool? Vi er på vagten, de har givet os det her hotelværelse, så vi får alle mulige goder ud af det. Vi får nok også noget ultrafrød morgenmad. Ja, lad os håbe det. Det håber jeg, fordi jeg kunne godt spise noget morgenmad i morgen. Victor, Ja. jeg har glemt alt mit kylling i bilen. For helvede. Det går ikke til mig. Det er faktisk forfærdeligt. Bror, fuck. Smør ud nu. Jeg er Der måske var sådan helt grønt i. jeg har måske ikke kylling til de næste 4 dage der. Det har du så ikke længere. Nej, det har jeg i hvert fald ikke. Fuck. Jeg spiser det sgu i morgen alligevel. Hvad var der tilbage, ved du? Der var noget af det der old recipe. Noget. Så var der en del wings. Og måske lidt tenders. Det er godt. Og det. Der er ikke noget sådan shorts. Jo, så var der en coleslaw. Den kan jeg godt gå, måske. Det tror jeg sagt mig ikke. Bror, den er indpakket. Vakuum. Den er varm. Det er måske fucking ulækkert. Han kommer til bare at bage den der sorte bil Og den der. var i køleren. Hvorfor kom vi ikke bare kylling i køleren? Fordi at der er ikke plads. Okay, vloggen. Vi ses senere, måske i morgen. Okay, hej. Vi er ved vagten, nu er vi parkeret. Efter 3,5 time har vi fundet et sted, hvor de sagde, at vi måske måtte parkere. De kan ikke tale engelsk. De kan heller ikke tale tysk. Det er fint. Og vi er heller ikke så gode til tysk. Vi glemte at lytte efter i skolen. Vi Vi har tænkt os at drikke med sådan nogle her hver, inden vi går på scenen i dag. tager sgu hjem. Vi tager sgu hjem nu. Vi gider sgu egentlig ikke rigtigt. Det her, det resembler ikke nakkeknækker APS holdninger. Men når man sådan er parkeret i mudder. Okay, se her. Okay, så vi er Jo, han her. har sin albue straight on my card right now. Var det lige et lyn? Nej, det kan det ikke være. Den balje der. Det er det scenen. Det er sgu fedt ø. Der er temmelig meget regnvejr. Rockhånd. Vi skal spille om en times tid, ish. Så det skal nok blive fedt. Det betyder halvdelen af det der. Vi befinder os lige nu omkring Jellingesten. Er det Vejlebro? Ja, det er Vejlebro. Er det det? Ja, det er Vejlebro. Nej, no way. det er... Er vi boys? Ja. You long as hell, boy. Ja. Bear. Jeg tager en tag. Den er fandme god. Jeg kan faktisk virkelig godt lide den her. No joke. Øl. Det er da ikke det. Den er god. Er den sort også god? Nej. Det er nok verdens værste øl. Den er forfærdelig. Den er klam. Den er afskyelig. Jo. Sig lige farvel til vloggen. Nå, er det sidste klip i vloggen der? Nej, det ved jeg ikke. Okay, hvis der er fornøjelse. Vi ses. Men ja, fornøjelse. Vi ses. Hilsen. Sebastian Knoblau.